Hej sammen. I dag der er det min første vlog, og jeg skal til Krakow i Polen, fordi det er sådan en 3-dages rejse, jeg skal ud på sammen med min bror, og det bliver rigtig fedt. Lige nu der er jeg i gang med at pakke, som I kan se. Der ligger noget tøj der ligger noget toiletartikler, en lille rygsæk, pas, og vi ses bare snart ude i lufthavnen, så vi ses. Hej alle sammen, så er vi i lufthavnen, og vi er sgu klar til at vi kommer på ombord på flyet. Der går lige en halv time og sådan noget lignende, inden vi border, men det skal nok blive godt. Så vi ses bare, når vi kommer til Polen. Vi ses snart. Hej alle sammen, så er vi endelig kommet til Polen, og det var en stille rolig tur. Så nu er vi kommet til vores Airbnb, som I kan se. Her er mit værelse, det er der, hvor jeg skal sove. Og her ligger kufferten der, og så videre. Så det er sgu meget lækkert. Jeg kommer til at sige tak for den første video her. Jeg er rigtig træt, og jeg har brug for noget søvn. Så jeg tænker, at jeg går i seng og siger, tak for en hyggelig dag. Så vi ses i morgen til nogle flere videoer i Polen, så ha' det godt. Peace.